Zombie med græskerhoved på. Jeg tror, den er stjålet fra en græskerfarm. Underligt. Kan jeg dræbe den og se, om den giver pumpkin seed? Okay. Nej, den gav ikke noget specielt. Det har mig Simon bygget. Kom ind og se det. Vi skal ind og se det. Chris, vi skal ind og se det. Og ikke fortælle hemmeligheden med Simons. Det kan være Simons er den. Nej, okay. Han kan ikke se, hvad der er i, men der er noget hestearm og nogle potions og nogle diamonds. Okay. Altså, du kommer ikke ind igen. Og det er meningen, det skal stå dem, så vi kan se det. Og Christoffer, du skal ikke fortælle dig. Det er klart hus. Men Simon. Nå, men lad os komme op i. Nå, men ja, det blev bare sådan en lille video, og den server vi nok kommer til at filme på noget tid. Christoffer. Og hver gang, når vi stopper videoen, så har vi aftalt, at vi går herop. Hele vejen her. Og det er så fucking dumt. Jeg skal nok sige til ham, at han skal unclaim det igen, så altså. Han skal unclaim det.